Jeg er 11 i live, vi udgår en tredjedel. Alt kan gå galt. Har ingen kår. Nej, den går igennem den blå der. Jeg skal bare se, om der kommer nogen ud. Jeg ligger og kravler i den her lorte marker. Kan I se mig, når I kigger mod mig? Nej, ikke rigtigt. Nej. Jeg hører skud op. Ja. Men Syd, vi kan lige så godt stå her ved stenen, eller hvad? Nok øst for jer. Jeg kan se dem direkte S. Oppe i de der buskager der. Jamen har I godt skud på dem? Nej, overhovedet ikke. De er alle sammen deroppe på bakken. Ja, lad dem nakke hinanden. Ja, jeg kan høre, at der er nogen sydøst og så syd. Så de er sådan lidt... Ja. Garanteret skudt. AVM over East. Only one player left. Ja, der er kun en ud af os tilbage. One left with a sniper, right? Vi skal bare ind i cirklen, så den går ind. Yeah. Good odds. Good odds. Nice one. Cirklen. Jeg skal bare skyde den første, så ved Vi vi, er hvor inde. den er. Det kan jeg ikke sige. Jeg kan sige så meget, at jeg ikke har set ham endnu. Service, han render derop i hvert fald. Jeg kan sige, at hans odds er ikke med ham. Ja. Fanden kan han være henne, mand? Ja, han kan jo stadigvæk være i den blå. Altså, der skulle burst mod til nu. Det er lige før, vi er så tæt på, snart vi skal bruge shotgun, men... Han må ligge og kravle et eller andet sted også. Jeg tror bare, han er langt ude til nordøst. Hvis han har en AVP... AVM. Where is that ninja? I think he's northeast. Sig det. Over et sack. Yes, vi fik ham. Nice. Good Og boy. det skal vi da lige ned